Jeg har fundet den her bog i genbrug, som hedder 1001 film, du skal se, før du dør. Jeg synes, det lyder som rimelig mange film, som man skal se. Så jeg vil prøve at kigge lidt kritisk på den, og korte det tal forhåbentlig lidt ned. Det vil jeg gøre ved at se alle filmene, og så bedømme dem på den her tierlist. Den første film, som bogen siger, man skal se, er En rejse til månen. Hvis man gerne vil se den her film, så vil jeg helt klart anbefale at se den i farve. For dengang så skulle man male hver eneste frame for at få farve sin film. Så de har brugt utrolig meget arbejde på det. Jeg vil også sige, at den er rimelig vigtig i forhold til filmhistorie. Og på mange måder er det den originale Star Wars. En masse troldmænd, som der kommer ud i rummet. Som man kan se, så er det jo også et tydeligt surrealistisk mesterværk. Men er det en film, man skal se? Hvis man kan lide sci-fi, filmhistorie eller surrealistisk film, så skal man se den. Siden den kun er 14 minutter lang.